Tænker du alene nu? Det håber jeg du gør. Drømmer et par drømme jeg kan lide. Glemmer jeg dig aldrig mere? Glemmer du mon mig? Var vi fra de tider, og alle nu helt forbi. Du sidder på min sengekant, du sidder i min krop. Mærker at du banker i mit blod. Mon du har det